Jeg er 26 år gammel. Jeg har spillet saxofon siden jeg var 9. Lige i øjeblikket går jeg på konservatoriet i Malmø. Den fedeste fornemmelse ved at være musiker, det er det øjeblik, lige før jeg skal optræde, hvor jeg kan være super nervøs. Men den nervøsitet kan glide over i et enormt nærvær og kontrol over mit instrument, hvor jeg kan føle mig fuldstændig et med publikum.